og hjertelig velkommen til den her video. I dag er sammen med Signe. Ja. Og vi skal lave en Chubby Bunny Challenge. Og det er sådan en video, eller en challenge, hvor man har sådan nogle skumfiduser, sådan nogle marshmallows. Og så skal vi se, hvem der kan have flest marshmallows. Vi har også en skål til at spytte ud i. Ja. Og så ser vi, hvem der kan have flest marshmallows inde i munden, mens man siger Chubby Bunny. Okay, skal jeg starte? Ja, det starter. Chubby Bunny. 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 Vi har badetøj på, fordi vi lavede vandkamp. Bare hvis I skulle undre jer. Hvor mange? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Signe vandt. Tada! Ja, okay. Og det var den her video. Med 6. Ja. Det var lidt ulækkert. Men Det er jo sådan en Chubby Bunny, ja. jeg må gerne lave det derhjemme, fordi den er ikke sådan så slem som alle de andre challenges. Gør derhjemme, den er rigtig sjov. Og sådan noget, men det må have det godt. Ses vi igen. Goodbye. Hej, hej. Hej hej.